Det er debatten på Radioen. I er på en vild aften. Hold da op. Altså, der er ikke 2 programmer, der er ens, og det er det ikke. I er til en premiere. Vi er udvidet, og så er der jo altså blevet skrevet verdenshistorie de sidste døgn. Så det her, det bliver vildt. Og så er det jo også, det vil I måske opleve undervejs, afhængig af, hvor galt det går. Den mest teknisk komplicerede udgave af debatten, vi nogensinde har lavet. Alt oven i hinanden. Skal vi lige lave en startprøve, Rolf? Ja, er det ikke det, vi gør? 3 minutter til ære. Vi laver lige en startprøve. Det er kun én test. Bare lige, så vi kan mærke, at vi er her. Trump vil en gang til købe Grønland. Hvad vil man sige til det i Grønland? Hvad vil man sige til det i Danmark? Og hvad viser det os om den verden, vi lever i? Det er et par af spørgsmålene i denne udvidede udgave af debatten. Det er debatikut, toqan malnafisen narsi, tukuna niba ideal social. Det siger jeg mere, men nu præsenterer jeg bare med os i aften har vi fra Christiansborg, Grønlandsordfører for de konservative Rasmus Jarlov. Og så har vi ved siden af Jarlov, forfatter og foredragsholder Naja Lykke. Ved siden af Naja, der står om lidt Naja Bianco, som er selvstændig konsulent, forhenværende direktør i Nordatlantisk Hus. Ved siden af Bianco, der har vi Nick Rosing. Han er professor i geologi ved Københavns Universitet. Vi har dobblet op på professorer fra Københavns Universitet, så vi også har Ole Væver, professor i statskundskab. Ved siden af Væver, der har vi redaktør for samfund og politik på Zetland, Christine Dons. Ved siden af Dons, der har vi debat- og kronikredaktør på Dagbladet Information, Inger Reiter, og ved siden af Reiter, der står hovedbestyrelsesmedlem og rådgiver i Dansk Folkeparti, Christian Bülow. En række andre gæster gør selskab undervejs, både her i studiet, inde på Christiansborg, hvor der jo i de her minutter er et møde i gang, som statsministeren har indkaldt til, og så skal vi også høre fra Grønland. Det er direkte fra DR frem til 21:30 års første udgave af debat. تستعد بضغط الصوت تتمنى هي تبت تقانق ملنا في زناوسي معنا ملنا في زناوسي كسو ملنا في زناوسي أبا سوريون بيا صوت. Nej, I siger det. Det er godt. Rasmus Jarlov, vil det være rigtigt at sige, at der både hos dig og andre af vores gæster i aften har været en vis form for vantro i forhold til de begivenheder, vi har set de sidste år? Fuldstændig. Jeg har sovet dårligt de senere dage, hvor det er helt... Det må du gerne sige, når vi kører. Vi skal lige... Hallo? Vi er i rapport. Alright. Hold skål til her. Kør vi. وصلت بقى. Ja, det er godt. 15 sekunder til her, så kører vi. موبيل تقانق معنا تقول الناس وما. Han har sagt det før, nu siger han det igen. Trump vil have Grønland. Men hvad siger man til det i Grønland? Hvad siger vi i Danmark? Og hvad fortæller det her os om den verden, vi åbenbart lever i? Det er et par af spørgsmålene i dette udvidede udgave af debatten. Det er jo altså også en sæsonpremiere. Det er årets første udsendelse, så sender vi som sagt udvidet. Vi er her i studiet. Vi følger det møde med partilederne, som regeringen har indbudt til inde på Christiansborg. Og så skal vi også en tur, faktisk 2 gange til Grønland i løbet af programmet med os. Blandt andet har vi i aften fra de konservative Rasmus Jarlov. Du siger lige, Rasmus, du har sovet dårligt til det sidste dag. Ja, jeg synes, det her er utrolig voldsomt. Og faktisk temmelig rystende i forhold til, at vi altid har stolet på USA, og lige pludselig bliver vi truet af dem på den her måde. Jeg synes, det er ret chokerende og helt grotesk. Så du siger, når danske soldater stillede op, ja, måned efter måned og år efter år i Irak og Afghanistan? USA er den vestlige verdens leder. De har også et moralsk ansvar for at opføre sig ordentligt. Og det er ikke noget, de synker ned på niveau med Putin og andre slyngler og begynder at true lande på deres territorium. Ved siden af Rasmus Jarlov, der har vi Naja Lykke, som er forfatter og foredragsholder. Naja, fortæl mig bare helt kort fra det her. Er du overrasket? Ikke over, at det kunne ske, men at det er så voldsomt. Fordi vi fik jo en forsmag i 2019. Det er det.
Men den her gang er det altså de er gået ind ad bagvejen den her gang, så nu er vi blevet taget med bukserne med. Der er nok at diskutere ved siden af Naja Lynge. Der har vi Naja Bianco. Hun er konsulent og forhenværende direktør i Nordatlantisk Hus. Ved siden af hende har vi Mille Grosing. Han er professor i geologi ved Københavns Universitet, og vi dobler op på professorerne i aften, for på den anden side har vi professor i statskundskab ligeledes ved København, Ole Væver. Ved siden af Væver, der står redaktør for samfund og politik på netmediet Zetland, Christine Dons. Ved siden af Dons står debat- og kronikredaktør på et af de ældre medier og information. Hun hedder Gry Inger Reiter. Ved siden af Reiter, der har vi hovedbestyrelsesmedlem og rådgiver hos Dansk Folkeparti, Christian Bülow. Andre gæster gør selskab undervejs, som sagt, her i studiet på Grønland og inde på Christiansborg, for vi følger jo altså mødet. Statsministeren har lovet, hvis det er det rigtige ord, at hun vil holde et såkaldt doorstep til os andre, da hun har fortalt partilederne. Vi formoder, at det er omkring kl. 8:30. Også det har vi med, for det er direkte frem til 21:30, hvor de rygende ruiner af Danmarks Radio-debatten. Under den kolde krig lå Grønland jo et vigtigt sted mellem de to supermagter, USA og Sovjet. Og i 50'erne fik USA i al hemmelighed lov at anlægge Thulebasen. Den eksisterer endnu, og for 2 år siden skiftede den navn til P2P. I 2019 lancerede Donald Trump så for første gang sit tilbud om at købe Grønland, som han sagde. Dengang, der kaldte statsminister Mette Frederiksen ideen absurd, hvorefter Trump så aflyste sit ellers planlagte statsbesøg i Danmark. Denne gang truer Trump med andet og mere. I december udpegede han sin nye ambassadør, og her definerede han også ambassadørens vigtigste opgave. Det lyder sådan her, jeg citerer: for at sikre national sikkerhed og frihed verden over, føler USA, at ejerskabet til og kontrollen over Grønland er en absolut nødvendighed. Og tirsdag lød det så sådan her på pressen. Can you assure the world that as you try to get control of these areas, you are not going to use military or economic coercion? I can't assure you. You're talking about Panama and Greenland. No, I can't assure you on either of those two. But I can say this. We need them for economic security. Så Donald Trump senior holdt pressemøde i Florida, og Donald Trump junior, ja, han fløj til Grønland, hvor han sammen med en række andre folk fra Trumps lejr tilbragte 5 timer, blandt andet med at tale med grønlændere om deres fremtid og dele røde markakasketter ud. Efterfølgende lød det sådan her. These people are saying, we just want a better future for ourselves, and Denmark doesn't allow us to do anything. And beyond that, when we travel to Denmark, we're treated as second and third class citizens. Statsminister Mette Frederiksens første reaktion lød sådan her. Vi har behov for et meget, meget tæt samarbejde med amerikanerne. Grønlænderne er et folkefærd, det er en befolkning. Det er deres land, vi taler om her, og det er kun Grønland, der i mine øjne kan bestemme og definere Grønlands fremtid. Grønlands regeringschef Mutti B. Egede har understreget, at Grønland ikke er til salg. Men han er tilhænger af Grønlands selvstændighed, hvilket han senest understregede i sin nytårstale. ننتبه السويعنا متفسمت إكاسامسا بفسمبو. نرسوم يقتلون من الجدوي سلفة قمن السمود أبوفيون عملنا سيادة وكلنا يسود كاسنا سود قانصوي إن استعيق الطايق الفود. Selvstyreloven fra 2009 gav Grønland mulighed for øget selvbestemmelse og på sigt fuld selvstændighed. Og gennem en årrække har Grønland jo hjemtaget flere områder af den offentlige forvaltning, mens Danmark stadig giver Grønland det såkaldte bloktilskud og dækker udgifter til forsvar, politi og domstol. De senere år har flere sager kastet nyt lys over, hvordan Danmark har set på Grønland og på grønlændere. Det gælder for eksempel en række sager, hvor grønlandske børn er blevet hentet fra Grønland til Danmark på et grundlag, hvor de mener, at deres rettigheder er blevet krænket. I 2022 der indgik den danske stat således et forlig med 6 af de børn, der i et større eksperiment i 1951 var blevet sendt til Danmark. Og så er der jo også den såkaldte spiralsag, som DR har afdækket. Fra 1966 til 1975 fik 4.500 grønlandske kvinder og piger isat spiraler af deres lærer, ofte uden overhovedet at blive informeret om, at det var sket. Nogle af dem er ned til 13 år gamle, og 143 af dem har lagt sag an mod Danmark i det, deres advokat kalder den største krænkelse af menneskerettigheder i Danmarks historie. Spørgsmålet er nu, hvad vil Grønland? Hvad vil Grønland? Naja Lynge, du siger, at det er blevet tid til at tænke anderledes, end man har gjort før, når der gælder rigsfællesskabets fremtid. Hvad mener du med det? Jamen, jeg mener det med det, at sådan som selvstyreloven er konstrueret,
så er der ligesom ikke noget incitament til fra dansk side at udvikle rigsfællesskabet. Derfor bliver vi egentlig nødt til, og nu siger jeg vi, fordi jeg er både dansk og grønlandsk, så bliver vi nødt til at ligesom se, jamen, hvad er det for et udspil, man kommer med fra Grønland, og så må vi læne os op af det. Men der er noget, vi kan gøre, og det er noget, jeg har undret mig over meget længe, man ikke har gjort. Altså, jeg synes, regeringen gør det rigtigt, og Mette Frederiksen har været god til at være ude og mane det lidt ned. Men altså, vi skal se på, i det år, vi lige går ud af, der er der 3 sager, som har fyldt rigtig meget fra Grønlands side. Det ene, det er spiralskandalen, det andet, det er de her tvangsfjernelser af grønlandske børn, og det tredje, det er, at grønlændere i Danmark skal spørges, om de vil være et nationalt mindretal. Det er noget, der i den grad irriterer Grønland, at vi nøler med at få gjort det. Så det er det, vi fra dansk side kan gøre, fordi vi kan ikke rigtig gå ind i en konstruktion, som vi ikke er. Altså, Og prøv at lige at grave ind i det, nu nævner du de her sager, og når man sidder, tror jeg, som borger her på Sjælland eller i Jylland, så tænker man, nå ja, men det kan da godt være interessant eller skandaløst. Hvorfor fylder det så meget? Fordi der er jo et mønster i det, Naja, som du beskriver det. Det er i hvert fald det, man oplever i Grønland. Der er et mønster i det. De sager har noget til fælles. Jamen, de har det til fælles. Det er jo en del af vores koloniale fortid, som bliver ved med at spøge, og hvor man bliver ved med at gribe det an på samme måde. Og det er jo sådan et eller andet, der er utrolig meget uværdighed i det. Og man kan sige, at egentlig så synes jeg har jo tidligere været fortaler for, og også sagt, at vi har en virkelig enestående konstruktion i rigsfællesskabet, der folk ser langt efter. Men vi har et svagt fundament, og man kan jo ikke starte med at bygge på 3. sal. Og i det der fundament, der er de her 3 ingredienser, som jeg pegede på før, som er noget af det, altså det kan vi gøre nu. Så hvis jeg skulle give et råd til regeringen, så få styr på de 3 sager nu, før vi begynder at gøre andet. Og det vi jo hører, vi hørte fra regeringschefen Hede, vi så ham i klippet før, vi har hørt det fra en række grønlandske politikere, aktivister og alle mulige andre over de senere år, det er, denne her dialog mangler. Det handler om, før man kan du sige, finde en løsning på det, før man kan komme de mennesker i møde, hvis rettigheder er blevet krænket, så skal der en dialog til. Den opmærksomhed, det fokus fra dansk side, nej, jeg tror du, at det kommer, eller glemmer vi alt om det igen, hvis stormen driver over? Nej, altså der er ingenting, der bliver som før. Det her, det er så grundlæggende anderledes. Så der kommer vi simpelthen til at skal gentænke det hele. Det tror jeg ikke. Men i Gåsing, kan du genkende det billede, som mange grønlændere giver udtryk for, at der er nogle af de her sager, den her imperiefortid, som Naja lige har beskrevet, der på en eller anden måde spøger og forhindrer rigsfællesskabet i at komme ud? Det tror jeg helt klart. Jeg tror også noget af det, som er imperiefortiden, det er også bare tiden, som er anderledes. Altså der er ting, hvor tingene har været også meget anderledes, end det er nu. Det vi nogle gange overset, det er, at vi har haft en parallel udvikling. Vi er alle sammen udsat for globalisering og urbanisering, alle de her ting. Men når man har det her samme, hvor man har 2 etniske grupper, så vil den ene se, som det er noget, den anden har gjort mod den anden. Men det er faktisk noget, begge parter har oplevet. Det tror jeg er en meget væsentlig ting. Jeg tror, det som er problemet i forhold til, det er virkelig usynligheden af Grønland. I Grønland er du nødt til at vide alt om Danmark. Danmark er du slipper til at vide intet om Grønland. Og at den danske regering, eller Danmark som som land, ikke klart udtrykker, hvorfor vi vil gerne være med i rigsfællesskabet. Man bruger altså det med, det er også så synd for dem, vi vil gerne hjælpe dem. Men det er jo, Danmark har også en selvstændig interesse, den tør man ikke udtale. Men kunne det være, Rosen, at når fortiden fylder eller spøger, som den gør, at det så også har noget at gøre med ikke alene, at der stadigvæk er mennesker, der er blevet behandlet på den her måde, der sidder dybt i den, men også, at når vi ikke kan tale om fortiden, kan vi ikke tale om fremtiden, at det er ganske enkelt svært at sige, hvor er vi om 10 år eller 20 år, hvis ikke det er diskussion. Jeg tror, det er lidt rigtigt, men jeg er ikke helt enig med dig sådan set i, at fremtiden nødvendigvis behøver at bygge på fortiden. Den forstand af alle de skeletter, der ligger i fortiden, de behøver ikke følge med ind i fremtiden, men man skal afslutte dem. Og det kan man gøre på mange måder. Jeg tror ikke, man behøver at tærske lange halv på dem alle sammen, men jeg tror, det er vigtigt, altså selvfølgelig, at man adresserer det. Jeg tror også, det er rigtig vigtigt, at man begynder at tale om, hvad er det, vi gerne vil, og ikke hvad er det, vi ikke vil. Naja Blanco, er der en grund til, fordi nu siger Naja Lynge før i virkeligheden, at man har kunnet sige gode og positive ting om rigsfællesskabet, men er der en grund til, en årsag til, at vi pludselig beskæftiger os med fortiden på den her måde, og mange af de her spørgsmål fylder så meget, også for en yngre generation? Ja, det er der. Altså, da jeg var ung i Grønland, der snakkede vi aldrig om de her ting. Det kunne vi måske ligesom fornemme lidt mellem linjer her og der. Men der er ingen tvivl om, at alle skeletterne, kan man sige, vælter ligesom ud nu. Men det fede er jo, at vi adresserer nogle af de her svære spørgsmål. Og det skal vi gøre og jeg er enig med Mette Rosing i, at vi skal selvfølgelig ikke tage skeletterne med ind i fremtiden, men hvis vi skal retænke rigsfællesskabet, hvad jeg også synes, vi skal, så skal vi kigge de her svære ting i øjnene, vi skal kigge hinanden i øjnene, og jeg er egentlig lidt fortaler for, at vi også når de her redegørelser for spiralskandalen, og den historiske redegørelse kommer, vi måske kigger ind i at lave en sandheds- og forsoningsøvelse mellem hinanden, fordi det er egentlig der, med de her redegørelser, at det vigtige arbejde starter i min optik.
Men det gode, tror du, det kan lade sig gøre, fordi du siger jo i virkeligheden, at du også genkender, kan man sige, behovet for det her, at man i Danmark kan være det ikke skamfuldt, at man ikke har været i Grønland, at man ikke ved noget om Grønland, og det er helt omvendt. Altså, kan vi stykke det om? Kan vi gøre det om? Jamen, det tror jeg sagtens. Altså, vi kan ikke gøre det om, men vi kan gøre det anderledes i fremtiden. Ikke? Og det er jo altså, at begynde at vise den oprigtige interesse. Altså, det er jo det også, at altså, jeg har gået i skole i Danmark også som barn. Der lærte man dog i det mindste et eller andet om Grønland. Det gør man overhovedet ikke længere. Og jeg vil sige, at man har også en tendens til, at hvis der sker, altså hvis der er noget dækning, det er til noget fantastisk natur, med dine fjerde eller også er det et eller andet, som er helt forfærdeligt trist og sørgeligt. Der er ikke sådan noget, at altså, fordi det lever folk i Grønland, de har en normal tilværelse, ligesom alle andre, de er også på det samme ting, som også det er pris på mad, det er bolig, det er sundhedsvæsen, det er alle de der ting. Men så hej Pelle, det er Vilhelm relateret på udsendelsen. De går snart over til dig. Er du klar til det? Ja, det kan du tro. Om alle de samme ting, som du gør her. Fantastisk. Ligesom, vi kommer ikke tilbage til det, som det var. De siger, der kommer ikke en situation, hvor der om 3 måneder siger, nu den her diskussion lukket. I hvert fald ikke i Grønland. Nej, og der er også en, altså hvis man ser, nu er der jo snart valg i Grønland, og jeg var selv med til at kommentere på valget på TV2 sidste gang, der var valg. Og dengang var der så mange nuancer i det. Det danske journalister kom til Nuuk, og de rev sig selv i håret, for de var blevet bedt om på redaktionen at skabe en konflikt, men der var ikke nogen konflikt, fordi ingen talte om selvstændighed. Vi talte om børn og uran og sjældne jordarter osv. Den her gang er det jo anderledes, fordi at stort set alle taler om selvstændighed, og det er det, og vi har ovenikøbet hørt, at nu står vi måske over for en folkeafstemning. Så der er altså, uanset hvordan vi vender og drejer det, er der sket noget, og jeg er enig, man kan jo ikke sådan tage det hele med ind, jeg skal ikke tage det hele med, men det her bliver vi bare nødt til, fordi verdenssamfundet presser jo på, altså advokatsamfundet går ind og kører sagerne for os, det synes jeg er pinligt. Og så skal vi til Sissi Mule, for vi har en gæst med os derfra, Pelle Broberg. Kan du høre mig, Pelle? Ja, det kan du tro, jeg kan. Og nu har Naja jo i virkeligheden stået og bragt det på bane her. Ser du det også sådan, du er tidligere ansvarlig for udenrigsanliggender, minister for udenrigsanliggender i Grønland. Ser du det sådan, at den proces, der må nødvendigvis en dag føre til fuld selvstændighed for Grønland, den er i gang? Nej. Jeg vil sige det på den her måde, at det er lidt med 2 syv sind, eller hvad man skal kalde det. Man sidder her og lytter til al den her debat. Sidste gang vi gik til valg, der blev vi bedt om af vores kommende koalitionspartnere ikke at snakke om selvstændighed, fordi så ville de miste deres vælgere, og vi skulle jo have afsat den siddende Siumut-regering. Så det lod vi være med. Men alligevel blev Naleraq hele tiden kritiseret, inklusive om identiteten på det grønlandske folk, og hvad vi ellers har taget op, som følger selvstyrelovens betænkning. Men når vi så hører det i dag, så får man til at lyde som om, at nu har de tænkt sig at gøre noget ved det. Men nej, vi har set det før, og det er i forbindelse med et valg, at nu skal man så til at påråbe sig en eller anden, nu vil vi alligevel gerne det, vi har udskudt de sidste 3 år. Det hænger ikke rigtig sammen for mig, men jeg er enig i, at der kommer et valg, og hvis vælgerne ønsker forandring, ja, så kommer der til at ske rigtig, rigtig meget i næste valgperiode. Så det du siger, det er, at når vi så vise klippet for et øjeblik siden, regeringschefen her Mulighed, han holdt sin nytårstale, og han siger, når vi skal have denne her diskussion, du siger, det er ikke en proces, der er i gang. Han mener det ikke alvorligt? Hvis vi nu skulle gå ind og kigge på, hvad de rent faktisk har gjort, de har nedsat en såkaldt paragraf 21-kommission, som skal fortælle os om et par år, hvordan skal man forstå paragraf 21. Altså, det er så useriøst, som det kan blive fra ende til anden, det de har lavet, og det er kun i forbindelse med et valg, og det bliver påtvunget dem udefra, at skulle lade som om, de har en selvstændig holdning til det her. Så for mit vedkommende, det vi ser frem til, det er, hvis han mener det, Mutti fra hans nytårstale, jamen så kan vi jo tolke hans nytårstale som den officielle paragraf 21 udmelding til den danske regering, og så går paragraf 21 stykke 2 i gang, det vil sige forhandlingerne. Og så ved vi også, at stykke 3, det betyder så, at der skal landes en aftale, som skal præsenteres for Inatsisartut, og når den er så godkendt, så kan den komme til folkeafstemning. Han snakker om en folkeafstemning og glemmer alle de mellemliggende trin. Og hvis det kom til folkeafstemning, Pille, hvis det skete, hvad skal vi sige, inden for 1 år eller 2 eller 3, noget der retning, hvad vil resultatet så blive? Hvad vil Grønland stille, tror du? Jamen lad os vente om og så sige, hvis som det største oppositionsparti, så har det en forpligtelse, når vi har kritiseret den for ikke at ville gøre nogen ting. Vi har selvfølgelig lagt nogle planer siden 2018, som nu ser ud til at være rigtig mange, der bakker op om. Men hvis vi får vores, hvad skal man sige, mandat til den kommende valg,
Jamen, det første, der sker, det er, at vi beder om mandatet fra Inatsisartut til at meddele udtræning af kongeriget. Så går forhandlingerne i gang, og så går der ikke særlig lang tid. Hvis man spurgte grønlænderne, tror du, at de begivenheder, bare ja eller nej på den her, tror du, at de begivenheder, vi har set i den her uge, har det fået flere grønlændere til at tænke, vi vil være selvstændige, eller har det fået nogen til at tænke, nej, vi må hellere blive rigsfællesskab? Hvad tror du? Jeg tror, at dem, jeg har snakket med i Sisimiut, de griner lidt og siger, nu kan vi se, hvor meget der bliver panik nede i Danmark, men det er for sent. Ja. Så jeg tror, at det, de mener med det, det er på tide, lad os gøre noget ved det. Men det er også derfor, at vi kan mærke den store opbakning, vi har i vores parti, rundt omkring på kysten, der kun har vokset siden sidste valg. Så jeg går stærkt ud fra, ja, de fleste, de er altså klar til det. Der er selvfølgelig nogen, der bor heroppe, der ikke har lyst til selvstændighed. Der er jo som sagt 4-5.000 danskere, der også bor heroppe, som vil sagtens gerne vil have en klarhed over, hvad sker der med dem? Kan de blive boende? Kan de ikke blive boende? Men det er sådan noget, forhandlingerne med den danske stat tager med i købet. Rasmus Jarlov, hvis nu der tegner sig et billede, hvor man siger, jævnfører Roberts argument herinde, mange tak, du må gerne blive hængende, vi vender tilbage om et øjeblik. Yes. På knappen, så ved vi godt, hvad der venter for enden af den vej. Er det nødvendigvis sådan? Er Grønland efter din opfattelse nødvendigvis på vej mod selvstændighed en skøn dag? Det kan jeg ikke spore om. Det tror jeg, Pelle Broberg ved bedre, selvom det var måske lidt et velkomstindlæg, der kom her. Så tror jeg, at man på Grønland ved det bedre, end jeg gør. Jeg kan kun sige, at vi vil rigtig gerne bevare rigsfællesskabet, vi vil rigtig gerne tilbyde, at det bliver godt for grønlænderne, og det er det, vi kan gøre for dansk side. På lang sigt er der jo ingen perspektiver i, at vi skulle kunne tvinge grønlændere til at være i et fællesskab mere, som de ikke vil. Det er meget svært at forestille sig, hvordan man skulle håndhæve det. Så derfor så er det jo grønlænderne, der skal finde ud af, hvad de vil, og vi håber virkelig meget, at de gerne vil være i et rigsfællesskab sammen. Ja, og du har muligheden for, kan man sige, at arbejde for det nu, fordi du har jo hørt her bare i de første minutter af udsendelsen, at der er flere måder at udlægge det her på, også i Grønland, åbenlyst ikke. Vi har Broberg, der siger en ting, det du hører fra Naja Lyng, det du hører fra Naja Bjanko, det du hører også fra Mikkel før, det at sige, det handler også om opmærksomhed. Rasmus Jarlov, har I sovet i timen? Har også danske folketing, skiftende regeringer forsøgt Grønland og overset den her diskussion? Jeg synes, at der er alt for meget berøringsangst over for grønlænderne. Altså, der er ingen, der tør sige, når grønlænderne siger noget, der er urimeligt over for Danmark. For eksempel har der for nylig været en landsstyreformand, som sagde, at vi har begået folkedrab, hvilket er fuldstændig i skoven, fordi der har været den her spiralsag, som helt sikkert er meget alvorlig, helt sikkert overgreb mod nogle kvinder. Men derfra så til at bruge udtryk, som giver mening som gaskammer og holocaust, det er der måske alligevel et pænt stykke vej. Og der er vi nødt til at gå imod de der forkerte ting, der bliver sagt, fordi når grønlandske politikere siger til deres befolkning, at Danmark begår folkedrab mod, så kan de grønlændere, som for det ved jo ikke andet end havde Danmark. Og der er jeg rigtig, rigtig ked af, at der er så ophidset en retorik. Det er ikke et svar på spørgsmålet. Spørgsmålet er, har I forsøgt det? Hvis du ser, og her vil du gerne skyde skylden på andre end dig selv, hvis du ser tilbage over de seneste årtier, der er meget her, der ikke er nyt. Det har vi eksperter, der vil fortælle dig om et øjeblik, som har sagt, det her det har været på vejen længe. Har I sovet i timen? Altså over for Trumps overfor Grønlands betydning for verden, han er. Jamen det synes jeg, vi har. Altså Grønland er utrolig vigtigt for Danmark. Vi bliver et helt andet land. Vi bliver en småstat, hvis vi ikke har Grønland. Det skal vi også være ærlige om. Har man kunnet se det, Jarlov, når man følger folketingsdebatten, når man følger dansk valgkamp? Ja, men altså der har ikke været særlig meget interesse for det, og det at blive grønlandsordfører, som jeg er for eksempel, det har været sådan noget af det sidste, man fik. Det var der ikke rigtig nogen, der gad at interessere sig for. Og da selvstyreloven blev stemt igennem i 2009, skete det fuldstændig nærmest uden at man reflekterede over i Danmark, hvad det var, man foretog sig. Og det synes jeg er meget forkert, fordi nu står vi i en situation, hvor at der er en selvstændighedsproces i vej, og meget stærkt ønske, men vi har fra deres side spillet rigtig mange korte hånden i forhold til det. Og vi vil gerne, altså rigtig mange af os vil gerne bevare det der rigsfællesskab på en ordentlig måde, og vil også sikre os, at hvis vi skal skille, så sker det på rimelige vilkår. Ole Weber, kan nogen tillade sig at være overrasket over, at Grønland til syden er så strategisk vigtigt, som vi lærer i det? Nej, vi burde hverken være overrasket over, at der egentlig ligger en selvstændighed nede for enden af vejen. Det er overbevist om, det gør. Og vi burde heller ikke være overrasket over, at storpolitikken kan bluse op omkring Grønland. Altså omkring det med det langsigtede perspektiv, der synes jeg, at måske skal man snart kritisere journalisterne, at det er medierne, der har forsøgt mindst lige så meget som politikerne, at det billede, vi har haft hos langt de fleste danskere, er, at det selvstændighedsspørgsmål er sådan noget, så hiver en grønlandsk politiker det op en gang imellem, og især i en valgkamp og så videre, og så finder det jo ikke lade sig gøre alligevel, så lægger man det tilbage, og så er det status quo. Men det er det jo ikke, der er ikke været status quo. Hvis vi ser på relationen
over de sidste 30 år, så har det jo været en vedvarende proces, små skridt, som peger i kun én retning. Det er ikke 3 skridt den ene vej, 3 skridt. Det har konstant været i retning af større og større selvstændighed, og nede på enden af vejen ligger der en egentlig selvstændighed af en eller anden slags. Og vi kan bare udenrigs- og sikkerhedspolitik, her for et år siden kom Grønland med deres første udenrigs- og sikkerhedspolitiske strategi. Vi kan se, hvordan Grønland også forbereder sig på at være i stand til at fungere mere selvstændigt i verden, uden at blive en kilde til problemer. Så det, du beskriver her, er nogle politikere, nu skal vi tale om USA om lidt, og om det globale billede, fordi det handler om mange ting, det her program i aften. Men du siger virkelig, at det er også nogle politikere, der måske ikke helt vil anerkende, at verden ser ud, som den faktisk gør. Ja, altså, den anden ting, man ikke har anerkendt, det er jo, at på en måde har USA altid kontrolleret Grønland militært. Det har det gjort siden 2. verdenskrig. Og den eneste grund til, at det ikke har været meget synligt, det er, at Danmark har været klog nok til ikke at pirke i det og prøve at udfordre, om det virkelig mente det. Fordi det vidste vi, det gjorde. Og det vil sige, at vi har egentlig accepteret, at de facto ligger Grønland i det amerikanske militære sfære. Og det er så også et svar til Trump, hvor man egentlig ikke burde bekymre sig. Men det har vi ikke været. Vi har ikke kunnet snakke om det. Vi glemmer Trump lige før omgang, når man hører det på det med selvstændigheden, hvis Væver har ret i det her. Vi oplever jo den her diskussion verden rundt i øjeblikket. Det er et globalt fænomen. Vi genbesøger fortiden, vi taler om ting, der ligger tilbage, og masser af mennesker opdager det, at det spiller en rolle. Du starter før på mit spørgsmål med at sige, at du skal ikke udtale dig om Grønlands selvstændighed. Du hører Væver sige, prøv at høre, det er den vej, det går. Er I ikke nødt til at anerkende på Christiansborg, at I skal tage det her alvorligt, og hvis Grønland skal forblive i rigsfællesskabet, skal de have grund til at gøre det? Jo, 100% skal vi tage det dødhammer alvorligt, fordi der er alt på spil for Grønland, og der er utrolig meget på spil for Danmark. Selvstændighed vil være, efter min opfattelse, en katastrofe for Grønland, fordi de bliver mast af USA, og ser Trump gå ud og sige, at han synes, Danmark er alt for lille til at passe på Grønland, så kan man også udvide, at han vil synes om, hvis Grønland selv skal passe på. Lad mig lige høre, du siger selvstændighed, Pille Broberg, eller lad mig lige høre dig på den. Vi hører Jarlov her sige, at selvstændighed vil være en katastrofe for Grønland. I vil blive mast, måske af USA, der er også andre, der vil stå klar til at mase jer, tror jeg. Hvad er svaret? Jeg synes, det var meget underholdende at høre ham sige, at det var valgkampsindlæg, eller hvad man skal sige. Jeg har sagt det samme siden 2018, da jeg kom på, og hver gang er man blevet negligeret og ligesom undermineret i den her proces. Så hvis man ikke forstår, hvorfor vi er, hvor vi er i dag, så skal man måske ikke kigge på dem, man snakker med, som man har som åndsfælder, eller hvad man skal kalde åndsfrænder inde på Christiansborg, som er valgt ind fra Grønland. At de måske ikke helt har det med at fortælle, hvordan tingene reelt hænger sammen, fordi de gerne vil noget andet. Men giv mig lige et svar på det, som Jarlov siger, fordi nu skal vi tale om Trump om et øjeblik. Prøv at høre, det her det er en verden, som masser af mennesker, også i det her studie i aften, tror jeg vil sige, er meget farligere, end de fleste af os anede for 3 år siden. Hvis man er en nation med 50.000 indbyggere, eller for den sags skyld med 6 millioner indbyggere, så kan man godt føle sig meget alene, at det ikke er et virkelig skidt tidspunkt at gå efter selvstændighed på. Vi startede FN-klubben, skulle til at sige, her i verden, lige efter 2. verdenskrig med 51 medlemmer. Der er 193 nu. Der er nogle medlemmer, der har 10.000 medlemmers, borgere. Andre, der har et GDP, der er lavere end vores. Frankrig for eksempel, per indbygger. Og vi har så mange forskellige måder, man kan stille det her op på. Hvis man gerne vil skræmme grønlænderne til at afholde sig fra at melde sig ud, så må jeg bare sige, at det virker ikke. For nej, vi køber den ikke. Vi har været forsvaret af USA siden 2. verdenskrig. 9. april 1941, der var der ikke nogen, der gjorde noget i Danmark, da tyskerne rullede ind over grænsen. Hvorfor er det, man tror, at det samme vil ske i dag, bare med en anden fortegn? Så lad os høre, Kirstine Dunst, kan du give Pelle og andre, der sidder og er enige med ham og siger, det går mod selvstændighed, kan du give dem en virkelig god grund til at blive rigsfællesskab? Jeg synes, at de skal blive, fordi de ikke kommer til at få den uantastede suverænitet over udenrigspolitik, sikkerhedspolitik, forsvarspolitik, og at alternativet at komme i hænderne på Trump, det tror jeg hverken bliver sjovt i forhold til at beskytte deres for eksempel grundfjeld, at deres uddannelsessystem, og så håber jeg også, hvad jeg jo kan høre, også er det, der bliver sagt rundt om bordet, at vi også forhåbentlig kan få et revitaliseret et åndsfællesskab. For jeg kan godt forstå, hvis grønlænderne lige nu føler sig lidt som en fodnote. Jeg har personligt gået, også i skole, jeg er 30 år gammel, jeg har aldrig hørt noget som helst om Grønland i et klasselokale. Nej, Bjarne, tror du på det? Altså tror du på, uagtet hvad der sker i verden, der er mange ting, at vi vender tilbage til dem, og så taler vi Grønland igen senere, men tror du på, som Kirstine Dunst siger, at man kan bygge et andet rigsfællesskab, og man kan sikre en samtale, som alle er en del af, Danmark, Færøerne og Grønland?
Ja, det tror jeg faktisk på. Jeg tror, det bliver rigtig vanskeligt, fordi vi er meget præget af den måde, vi plejer at gøre tingene på. Men som også bliver sagt her, så tror jeg, at tiøerne er ved at falde, at vi er nødt til at revitalisere det, vi kalder rigsfællesskab. Og vi er nødt til at finde en anden model for, hvordan vi gør det. Dons, hvorfor er det overhovedet vigtigt? Altså, hvis man kan konstatere, som Lever siger, at de facto har Grønland været under amerikansk kontrol, de har i hvert fald haft ret frie hænder til at gøre, hvad de ville siden 1961 rent officielt. Så kunne man sige, hvorfor er det så vigtigt, hvis det alligevel er virkeligheden? Hvorfor spiller det en rolle om rigsfællesskabet over det? Altså, om vi beholder Grønland? Hvorfor spiller det en rolle, at vi beholder Fanø? At vi beholder Grønland? Ja, det er også en fortalelse. Jo, at vi beholder et fællesskab med Grønland. Det har du helt ret i, og det er et godt eksempel på noget af det, vi skal prøve at lave om på, sådan set. Men jeg synes, selve spørgsmålet handler om, hvorfor skal vi beholde det fællesskab med Grønland? Der synes jeg, man lige så godt kunne spørge, hvorfor skal vi beholde fællesskabet med Fanø? Der har lige været en stor oversvømmelse. Den regning kunne vi også tage af på Tyskland, hvis vi afhændte det. Jeg ved godt, det er en overdrivelse, men jeg synes også, der er regeringen har problemer nok i øjeblikket. Det er symptomatisk for, hvordan denne her diskussion foregår, som er rationel. I stedet for at forsøge at tale også til hjerter, også med gode begrundelser til at blive i Grønlands fællesskab. Men du siger, at det er på grund af fællesskabet, den fælles historie, eller hvad, at vi skal være sammen? Ja, og så er det der også i meget høj grad, fordi jeg synes, det ville være synd at lade grønlænderne i stikken med Trump. Men jeg er helt enig i, at vi er i en situation, hvor det er i meget høj grad på grønlændernes vilkår, og danskerne skal vågne op og forsøge at måske overtale overbevise. Kan man drømme, eller kan man opstille visioner, som på en eller anden måde favner os alle sammen, når man ser på mennesker, der lever i bygderne på Grønland, hvis man siger, at deres tilværelse er anderledes end den, vi har i Danmark. I øvrigt er der også rimelig dybe forskel på, hvordan vi ser på fremtiden, skal jeg hilse at sige, hernede. Kan du se en fremtid, hvor folk kan have den samme samtale, den samme drømme? Det er det, der flimrer lige nu. Altså, det her panel er jo et godt eksempel på en af problemstillingerne, fordi vi hører aldrig noget, vi gør aldrig noget for at tilkendegive, hvad vi egentlig mener om rigsfællesskabet. Og når det er, vi så dækker valget i Grønland, så har de dækbilleder med hundeslæde, selvom der ikke er hundeslæde endnu og så videre. Men nu siger jeg altså, I vil gerne bevare rigsfællesskabet. Og så i øvrigt, så springer jeg lige flere år over, hvor vi ikke har talt om rigsfællesskabet, så siger jeg, og nu vil vi egentlig gerne sige, vi tror altså ikke, vi kan klare jer, fordi sådan og sådan, det er jo mega patroniserende, og det tror jeg virkelig gør. Jamen, det er bare for at sige, og jeg har selv gjort det før, men hvis man gerne vil sælge et abonnement, og der ligesom ikke er nogen abonnenter, så skal man måske lige gentænke, hvordan man kommer til selskaber. Ja, og det synes jeg, at det er forhåbentlig præcis min pointe. Altså, jeg forestiller mig ikke, at det rigsfællesskab, vi har nu, som har været et tvangsægteskab, at det foregår. Jeg håber også, at vi kan komme videre fra fornuftsægteskabet, og jeg mener i meget høj grad, at det er på grønlændernes vilkår, og det kommer til at ske. Så vi skal forelske os i nogen, som vi har været tvangsgift med i mange år? Ja, jeg mener da helt klart, at jeg kan da godt forstå, hvis grønlænderne de føler, at de er blevet aftvunget en kærlighed, mens vi andre kunne have en ligegyldighed. Jeg skal lige høre dig på den, fordi du siger før, at du føler dig overbevist om, at selvstændigheden den venter ude på den anden side. Når du nu hører danske politikere, nu har Jarlov jo jeg ved ikke, om det er ære repræsenterer alle danske politikere i den runde. Det siger vi bare der. Hvis de danske politikere, hvis det danske folketing, hvis den danske regering skal gøre noget for at sikre rigsfællesskabets fremtid, hvad vil de kunne gøre, uanset at du ønsker dig selvstændigheden? Hvad vil være den rigtige kurs for den danske regering, statsminister, når man øjeblik står ved et doorstep? Hvad skal hun sige, synes du? Jamen, panelet og den diskussion, der foregår, den giver måske meget godt illustration af selve problemstillingen. Men jeg skal måske vente den lidt om, og så skal man forvente, at statsministeren kommer ind, eller ud til doorsteppet, så siger, vi har nu besluttet at lave et beslutningsforslag til Folketinget om, at Danmarks højhedsret overgår til Grønland. Det vil sige, så Grønland ejer Danmark, inklusive Færøerne. Så tror jeg nok, vi skulle se en anden tone med de der fornuftsægteskaber, eller hvad man tror, man kan opnå på den her måde. Problemet er vel bare, at vi vil ikke rigtig være interesseret i at hverken købe eller overtage Danmark. Så det eneste statsministeren kan sige, det er, at hun nu har orienteret de andre partiledere om, at hun har taget Múte B. Egdes nytårstale alvorligt, om at betragte den som paragraf 21 aktivering i selvstyreloven, således at nu skal vi til at forhandle om, hvordan er det, vi skal fordele, eller ligesom gøre noget med vores indbyggere. Hvad skal der ske med danskerne i Grønland? Hvad skal der ske med grønlænderne i Danmark? Så du siger, du siger også, der er intet, hun kan sige om lidt statsminister, som kan forlænge rigsfællesskabet. Nej.
Pelle Boba, tak for det. Og det er jo altså det, vi diskuterer. Debatten er udgivet i aften. Det er årets premiereudgave. Om et øjeblik sætter vi direkte igennem til Christiansborg, hvor vi ved, at statsministeren vil gå ud og fortælle os, hvad hun tænker, vi har fortalt partilederne for et øjeblik siden. Nej, Blanco, hvad håber du, hun siger? Jeg håber, hun siger, hun giver sin utvetydige støtte til fællesskabet, hvad vi så vælger at kalde det. Jeg håber, hun også fortæller, at hun er i tæt dialog med naalakkersuisut, og at man vil finde måder at få et frugtbart samarbejde i fremtiden. Du erkendte du før, Jarlov, i hvert fald, da du fik spørgsmålet 2 gange, at de danske politikere har forsømt det her, og man skal gøre noget andet. Det er jo alvorligt det her. Om et øjeblik, vi taler om Ukraine, vi skal tale om resten af den internationale situation. Det er ikke bare for sjov længere. Det er det heller ikke i Arktis. Er der behov for at... Og Pelle, det er Wilhelm her igen for kontroller, men jeg skal sige 1000 tak for, at du var med i aften. I den grad. Velbekomme. Tak for i aften. At Mette Frederiksen helt selv tak. Hej. Ansvaret i den her diskussion, og hele tiden siger... Nå, tässä. Sivikik. Halvtime inden ord. Tässä. Sortusam tusaisinnaissi. Oqallinnerit ааllaавиуппут наминилевиккусунгиттут муминниккут массакку таамани налеққаму акерлиориуссуарсиннарлутик нааялунгиккут налигиннеоқалут оқалоқаттаарникууллутик тассангааннарпаасериасаарамикку хоо калаллуанииттут соорлууна аллату исумаллит массак ам наминилевинниссамут оқаасеқартуутиллуит ингерлатсоо наак укиут тамависа тамавиаарлутик наминилевинниссамут сулинулеқартеқарникут оқаасеқартиннерат ia paneelimit imma taasoorunerpa laiverninni utoqqattissutigiниангиларууннит таамату иниссисимаат намминиливитситсерусунгиттуник аперсуисарнеқ оqarlunеққану исумаарпа калааллит ассигиннарпа уанга апериссагунинга намминиливиккусунгитту қану эққарсарпаммита уа оқарнеерпуа қану эққарсарнерсуссоор намминиливиккусунгиннерсут паасисиннаавакка сапеқаат қунуигаат кингуарсарусуккаат илалуингуллуит кисен тупиннарториориориу таамату қааққусааллуни канурассуун тусарнаариоорлугит аллаат намминиливитситсерусунникуунатик мумериасаарлутик аамасуи тааккоққиссаат аллерсарлугит утоққатсерпуа таам тоққааннартигисимут таагакку оқаллитситсинерли тааннартаа илуарисимаақаара имату паасиллугу кисами паасиартулерпаат кисамерсаассумик аммуаоqaатигисиннааллугу наамик аннаффиссақангилар наалагааффеқатигииффи тус утеқаттарниарсарингулорпаа моқарторуақаа атас пигиутсуу калааллунаат аюнгила наами пеққунавиангилагун намминерпиумаппат соорпулаффигиссагун таамаат илиусеқарникут укиорпассуарни сулеқатигисиннаавагут ниуеқатигисиннаавагут иларпассуилу кисини таакку аллаавигиуннаартариақарпагут тупиннарториориу тааматут таматсигут инисситтарнеқ таавалу паасисиннаангиккаат сули оқарлуартаарнертут иниссисимасиннаасо наалаккерсуиссиулиттаасуута оқалунгиатаа укиортаами сооруна таамат оқаартуутилик наалаккерсуисут налунаарутигисимангиппассук тунуарниартуут кунгаарфимми таа канормит наалак статсминистер оқаартуутеқассуа Данмаркими асули оқарлуартаарнеқ аторлугу киллиффеқарнеқ малуннартуааннаавиппо қинерсинилераанат уаану тестаанна нааллиутигинерпаасара укиоқассит акеартортиппунга иааккунник сиумуккунник демократиник сулумил атассуммит акеарторнаёрпак акимут массаккут такусиннаариарамикку иннуттаасусумигерланерсут нивингаарнеқариарамик Donald Trump имик qa таперсиссаватсигит qa икиуссаватсигит shit таймаксин намминиливинниартуусаалерлута атаасерлунни саафигиннинникунгилоқарлуну qaa умма qaa атаатсимоорта qaa намминиливитситсиса сиуннэрсуутигникуусати арлаа тортигит арлааниллуни не наммини соорлу писуссат qinерсиниссап ерсиутай таамаамаамерсаассум таавара киуллерм лааверама qaami наалаккерсуусут пииннаатитсис пигеерпаат иааккут налунгилаат налерар пиаерсимасоқ наминилинниссамут таамам налунаарутигиниарсиук аниугут исумақатигиниарнери аллартинниарлик инатсиартут тааситиссааник пеқарниассагатта иннуттаасут таасинниассагатсигит таамааммат налунаарутигиарлу қинерсинерсуаарутигиниартигу
taakkikkut ilissi siuttoarusunnerisi namminiliunissum aqutissiuinermi takussaarput uа taqqissavaa kikkut siuttuutinneqarumanersut soorunami kisianni imatu oqarluartarnermi killiffaarneq uanga ataqqinaateqartutu isigingiuppara nunarpu pigivarput ja qamuuna ummatikkut uam qunuingilaa taassalluu nunarpu pigivarput inatsisitiuungitto taanskit pigivat kikku tamarmik kusassaalluti аллартиппут paasisaaриарамик kalaallit nikangalungit pigalugit nuusarnikuullugit avammut nivingarniarsaavappu imminnuoqarlut naami nammina aliangissavaat kusassaanera аллартерерпоq errortuineq assaa ulapputigineqarpu tamaanga killikkallarpunga amma unnukkorsiulaartussaassagatta kisianni eqqumik halan tiimi peqataanissuma perinеqarsinnarluni tamaa killinneq soorunami staatsministeren illattussaamna lunaaruteqarlunilu tasneriuppunga taan naalakkersuissiulittaasua nalunаарsimassasoq kungeqarfimmia niniarluni nalunaaruteqarluni ukiortaamim taamat nalunaaruteq nalunginaa qineqqusaarutsiginnara tupaallatsitsiniarsaalun kisianni tupaallatsittisoqartussaangikkaluarpo inatsisartunuqartussaaluarpo qarlunu qaaqorsinguina taamaasiorta illuatuliuttu immaa torrallanniarsaaitigit qineqqusaarummik taamaasisa tassugalun inissikkaluarpa heoingikkaluarpa kisianni taamaassappi tupinналаассагами naami takussaarpu sumu killissanersoq kisianni аллангуинис писаақарлуиннар массакку нунарпуа qunneqangilasiunissamu isigisoqangila таамаама ерсисаарутит puupassаарутит амерлақаат тигуарнеқалингилагут ернуманартоқангила кисианни қаллунаат 53 мил тигуарамитигут нипеқартилерпаат аллат тигуарниалерпаас наами но суаутигниарлиссук қуанаруссуукорси тусаққилиппут аунгиккиси